Med baggrund i den nye folkeskolereform har GONG udviklet 2 helt nye matematikkasser. En kasse til indskolingen og en kasse til mellemtrinnet. Vi har valgt at kalde dem matematik i bevægelse. Kasserne er udviklet af dygtige fagfolk, som alle er uddannede lærere og har deres daglige gang på folkeskolen. Fællesnævneren er et engagement for en undervisning, der tilgodeser alle elever, uanset hvilket niveau eleven er på. Fra første færd i udviklingen har vi haft flere mål for øje. Bevægelse, understøttende undervisning, faglighed, differentieret undervisning. At sammensætte en matematikkasse med en masse lækre produkter, det er ingen kunst. Vi vil bare noget mere. Målsætningen er, at eleverne skal have en wow-oplevelse, når de arbejder med kassen. Bevægelse skal have et formål, og ikke blot bevægelsen for bevægelsens skyld. Kassen den er opbygget med selvinstruerende arbejdskort, der er trykt på plast, så kan de nemlig også bruges udendørs. Arbejdskortene har en kort, let læselig tekst samt illustrationer, der beskriver opgaven. Der er ligeledes på hvert kort en materialeliste til hver opgave. Matematik i bevægelse er også et særdeles godt bud på den understøttende undervisning. Vi har med denne film valgt at vise et udpluk af opgaven i kassen til mellemtrin.